Jeg står her med vores Omniforce-serie fra Müller i USA. Omniforce-serien er klassificeret som et Medical Device Class 1. Og der er 5 ting, som ligesom kendetegner Omniforce-serien. 1. De er lavet i et fladstrikket materiale, som sikrer den ultimative komfort. 2. Materialet er et letvægtsmateriale og særdeles åndbart, som er stærkt, hvis man skal bruge det for eksempel over en hel dag. 3. Der er målrettede kompressionszoner, det vil sige, at kompressionen ligger præcis der, hvor leddet har behov for kompression. 4. Der er anatomisk designede G-pilotter i bandagerne, så man får en endnu bedre komfort, støtte og stabilitet omkring leddet. Og 5. Bandagerne er behandlet antibakterielt.